Mads Mikkelsen og Nikolaj Coster-Waldau er igen filmaktuelle i Simon Stages debutfilm Vildspor, hvor de spiller de to hovedroller. Filmen udspiller sig på Island, hvor Jimmy, altså Mads Mikkelsen, har slået sig ned og fået ro og kvalitet i sit liv. Men det holder kun indtil Ossie, Nikolaj Coster-Waldau, kommer og river op i fortiden. De spiller ikke just mors små drengebasser, de ved godt, hvad det virkelige liv drejer sig om. Mads Mikkelsen, der blev landskendt på at spille bad guy i Pusher, ved lidt om, hvad det betyder for hverdagen at spille skurkeroller. Jamen, det influerer ikke så kraftigt. Altså, jeg boede i Hellerup, og der flyttede jeg ud for nogle år siden fra Nørrebro, og der var der tydeligt, at der kunne man da godt finde på at stoppe mig sådan jævnligt en gang om ugen, eller sådan noget, og få lige at tjekke mig, at det sådan faldet lidt i ro nu. Du har også allerede langt hår. Det har langt hår og var skaldet, men det influerer mig ikke på den måde, at man bliver påvirket en lille smule af de roller, man spiller i løbet af en forestilling eller en film eller noget, og det er kun meget sjovt at prøve. I Vildspor er det Nikolaj Coster-Waldau, der spiller bad guy, eller i hvert fald den værste. Det er ikke ligefrem de barske roller, vi kender ham mest for. Det så ud som om, de nærmest har byttet roller. Hvordan er det? Det var fordi, 2 uger inde i optagelsen, så fungerede det ikke, så byttede vi om. Ja, det var så enkelt. Så var det. Altså, jeg ser ikke de her to figurer som sort og hvid, og den ene er en helt, og den anden er en skurk. Altså, jeg synes, at de begge to har nogle meget store problemer at slås med. Jeg synes, vi er ude i en gråzone, altså det hænger sammen. Fordi det er klart, at der er enormt mange uheldige ting ved min figur. Han laver meget lort i den, ikke? Og han drikker for meget, og han ryger for meget, og alt sådan noget der. Ikke? Er I så lige så gode venner, som Ossie og Jimmy er i filmen? Jo, nej, for ikke. Ja, altså, vi har jo ikke kendt hinanden så længe, men altså, vi er meget gode venner. Ja, er vi ikke? Skal vi ikke sige det? Jo, vi er gode venner.